Bimsebob i zoologisk have. Bimsebob er ikke en helt almindelig en. Han er ikke et barn, han er ikke en voksen. Ej heller et dyr. Bimsebob elsker én ting i verden. Han elsker at drille. Og så er der én ting mere, som ikke er helt almindeligt. Kun børn kan se Bimsebob. For de voksne er han usynlig. Bimsebobs bedste ven hedder William. William er en sød og vild dreng på 5 år. I dag er William i zoologisk have med mor og far og Williams 2 gode legekammerater, Alfred og Caroline. Williams far står længe og fortæller om flodhesten. Børn, vidste I, at flodhestens latinske navn er Hippopotamus amphibius? Jo, og flodheste optræder oftest i grupper. Men mange steder er flodhestearten jo gået tilbage, og det er jo ikke godt for økosystemet. William begynder at gabe, og børnene kigger på hinanden og sukker. Åh, bare Bimsebob var her, så han kunne drille de voksne. Bare lidt. Pludselig ser Carl, Caroline og Alfred Bimsebob komme hoppende. Nå, William, står din far og snakker for længe igen? Spørger Bimsebob. Alle børnene nikker. Jamen, så ved jeg lige, hvad vi kan gøre, siger Bimsebob glad. Lidt drilleri skal der til, lidt trylleri skal i spil. Og så drejer Bimsebob en gang rundt om sig selv og siger sin hemmelige trylleformular. Bimsebob, bimsebib, alle voksne de får pip. Dibbidib, dibbidop, op og ned, ned og op. Pludselig er der sket noget mærkeligt. Flodhesten rapper som en and. Ulven murer som en ko. Papegøjen hujer som en abe. Løven skrider som et æsel. Og elefanten kvækker som en frø. Alle dyrene har byttet stemmer. Williams far og mor ligner nu 2 forvirrede høns. De kan slet ikke forstå, hvad der sker. Williams far stammer helt stakåndet. Jamen, en flodhest skal jo grønte. Ikke rappe som en and. Det har jeg jo læst. Det er helt forkert. William, Caroline og Alfred, de ruller rundt af grin. Og så er der en, der griner højere end alle. Overalt lyder Bimsebobs bimsende og bimlende grin. Williams mor og far henter dyrepasser Dennis, så han kan finde ud af, hvad der er galt. Dyrepasser Dennis løber hen til aben og kigger ind i dens mund. Hvad er problemet? Der er ingenting at se, siger han. I det samme vrinsker aben et højt hestevrinsk, så dyrepasseren falder fortumlet bagover af bar forskrækkelse. Børnene kluk griner højt og er lige ved at tisse i bukserne af grin. Williams mor prøver at tysse på børnene. Man må altså ikke grine af folk, der slår sig. Dyrepasser Dennis løber så hen til løven, som står og er lidt ked af, at den kun kan skryde som et æsel. Dennis prøver at få løven til at brøle, som den plejer. Kom nu, søde løve. Bare brøl, som du plejer. Sådan her. Højt og løveagtigt. Rar, rar. Løven tager en dyb indånding og hæver brystkassen så højt den kan. Løven prøver at brøle det farligste, den kan. Men de eneste lyde er hi-ha, hi-ha. Williams far klør sig på hovedet. Aldrig har en løve skræmt nogen med at lyde som et æsel. Mor og far hiver sig selv i håret. Dyrepasser Dennis løber forvirret efter papegøjerne, og børnene, de triller rundt på jorden og griner. Bimsebob kigger på de stakkels forvirrede voksne og tænker, nu må drillerierne nok hellere stoppe. Bimsebob, bimsebip, alle voksne, de får pip, dibidip, dibidop, nok er nok, tryk på stop. Og vupti, så har alle dyrene fået deres egne stemmer tilbage. Flodhesten grønter, og ulven hyler igen. Anden kvækker, og papegøjen pludrer. Og løven,
den er stolt og glad over at brøle kraftigt og farligt igen. Dyrepasser Dennis, han er glad igen. Og på vej ud af zoologisk have går Williams far begejstret og fortæller børnene lange historier om dyrene. Ja, løvens karakteristiske stemme har den jo for at skræmme de andre dyr på savannen. Bimsebob og de tre børn kigger på hinanden. De har haft en vildt sjov dag. William griner og siger, ja, fars stemme kan man jo nok aldrig trylle om.